Vrangmasker er lidt sværere end retmasker. Det synes de fleste. Det man gør, det er, at man tager tråden op på pinden. Man tager højre pind under både tråd og maske. Så drejer man og får tråden med, og så går man tilbage der, hvor man kom fra, og tager masken af. Man tager tråden op på pinden, under både tråd og maske, over og tager tråden fra pegefingeren og tilbage igen, hvor man kom fra. Hvis man skal tælle vrangmasker, så går man ind, og så tæller man hver enkelt bue for sig. Så kan man tælle, hvor mange pinde man har strikket i vrang.